I dag skal vi kigge på sociale medier, diagnoser og gatekeeping i fagbranchen. Og det her, det bliver en længere video, end jeg normalt har på Atypisk, fordi jeg godt vil gå lidt mere i dybden med det her, og fordi jeg egentlig blev lidt småhissig. Så lad os komme i gang. Jeg sad og kiggede lidt her på min computer, og havde egentlig regnet med at gå i gang med at lave en introvideo til Atypisk. Og så sad jeg lige og varmede lidt op ved at kigge lidt på LinkedIn og videnskab.dk, og der er jo ikke nogen af dem, der sådan er super dybdegående, men det kan være god underholdning. Og jeg faldt over en artikel på videnskab.dk, som harcelerede lidt mod, eller faktisk ret meget, harcelerede mod TikTok med overskriften ADHD. Populære TikTok-videoer spreder falske påstande. Og så jeg samtidig en læge på LinkedIn, der havde deltaget i den her artikel, og han havde en overskrift, der hed, man kan ikke stille diagnoser på TikTok. Og det er også fint nok, det kan man sikkert heller ikke, men det var ikke hovedemnet i det citerede studie, men det var egentlig ikke så vigtigt. Vi er sådan set enige nok i, at man ikke bør stille diagnoser gennem TikTok, og bør få den hos en kvalificeret og opdateret fagperson, hvis man ellers kan komme til en kompetent fagperson, som har tid og tager en alvorligt og sådan noget. Og det synes jeg jo faktisk var nogle af de ting, man burde have fokuseret lidt mere på. Men vi ender nu med en atypisk video, der ikke lever op til navnet kort og godt, fordi jeg synes egentlig, jeg har ret meget at sige om det her, og jeg har også taget en masse noter, fordi jeg blev lidt frustreret over at se, hvordan det her emne blev behandlet. Men altså først og fremmest TikTok, eller YouTube som her. TikTok kan mangle bedre bruges til at skabe klarhed om et emne, som mange ikke har let adgang til. Og hvis man nu ellers er lidt kritisk med det, man ser, så synes jeg, det giver et ret godt indblik. Studiet, der blev citeret, det havde faktisk den her overskrift. Hvordan har TikTok tagget #ADHD indflydelse på opfattelsen af ADHD? Og artiklen på videnskab.dk virker bare ikke til at sådan rigtig bekymre sig om, at studiet faktisk var ret mangefacetteret, havde et super godt indhold, og egentlig bekymrer de sig heller ikke så meget om, hvad hensigten var. Men lidt mere mod at have en sensationspræget overskrift. Så jeg tænker jo, at videnskab.dk ironisk nok bliver sådan ikke til meget bedre vidensstilling, end det medie, det egentlig kritiserer. Og det bliver næsten misvisende information, når det er, at videnskab.dk går ind og håndplukker negative detaljer, fremhæver dem, fagfolk fokuserer på et sekundært element, og så er de med til at legitimisere resten af artiklen og sagligheden, selvom de positive aspekter i studiet underspilles. Og det ender lidt som den der velkendte boble af holdninger, hvor folk kan sidde og brokke sig i den ene side og råbe højt i den anden side, frem for den her oplysende debat, som jeg egentlig synes kunne være ret lækker, og som studiet også ligger op til. Eksempelvis skriver videnskab.dk, over halvdelen af deres videoer indeholder påstande, som ikke stemmer overens med videnskaben. Kigger vi lidt på studiet, så viser det faktisk, at eksempelvis 55% af TikTok-rådene er ret godt i tråd med videnskabens råd. Så overskrifterne kunne faktisk se sådan her ud. Mere end halvdelen af TikTok-videoer giver lige så gode råd, som fagfolk viser ny undersøgelse. Eller nyt studie belyser et stigende problem. Fagfolk halter bagefter, når det kommer til vidensdeling og tilgængelighed for offentligheden. Men det var jo så ikke den vinkel, det var mere, at det var falske påstande, og nu skulle vi være skræmte, og det sælger også godt. Men de her to nuancerede og uafhængige psykologer bag den, det er et ret spændende studie, jeg har linket det i bunden, påpeger jo selv, at den metodiske tilgang er begrænset. Blandt andet fordi studiet udelukkende fokuserer på de mest populære videoer, og dermed udelukker mindre kendte skabere, der ofte leverer mere præcis information. Og nu kommer der en masse tal. De to forskere er 84,4% enige om tolkning indbyrdes. Super. Så når de frem til, at 55,6% af de her TikTok-råd om behandling, de vurderes i tråd med faglige og empiriske råd. Super godt. De finder samtidig 48,7% af påstandene på TikTok, som værende endda ret præcise i forhold til diagnoser. Videoerne benyttet i undersøgelsen er dog ikke repræsentative, fordi det er en top 100, og de er heller ikke tidsaktuelle, fordi videoerne er hentet, så er de gemt næsten et år, før de har kigget på dem. De adspurgte i anden del af studiet. Det er studerende, og der erkendes derfor, at det her kan være behæftet med bias, fortolkninger og falske erindringer. Så det er et forsøg på at få en debat i gang. Og samtidig siger de, at top 5 på den her top 100-liste, de var ret mangelfulde i forhold til de nederste på top 100-listen. Og derfor siger de også, at du kan ikke skabe et helhedsindtryk af, hvad du får af information på sociale medier ved at tage det her udpluk. Men du kan få en idé om, hvordan de mest populære ser ud.
Så fremhæver forskerne også, at de her personer, der ser TikTok, ikke nødvendigvis gør det med samme værdisæt som forskerne. Og det er jo egentlig også ret fint, fordi de ser dem måske i virkeligheden, fordi de er udelukket fra at få hjælp. De er socialt isoleret, eller de er stigmatiseret. Kigger vi på DSM, som er den her diagnosemanual, som fagfolk bruger, så bliver den hele tiden fremhævet som det eneste rigtige. Og nu sagde jeg jo lige stigmatisering. Indtil 1973, der var homoseksualitet en mental lidelse ifølge den her manual. Det var jo nok en diagnose, der var baseret på kulturelle normer mere, end det var egentlig noget biologisk eller nogen psykologisk forståelse. Men det blev ophøjet til en videnskabelig sandhed. Og dengang havde den almindelige borger ikke TikTok, så de gik ud og demonstrerede indtil sandheden blev ændret. Det her var i det mindste en noget pænere officiel beskrivelse af homoseksualitet på det tidspunkt end det, den hed i 1952, der hed den sociopatisk personlighedsforstyrrelse. Og så er jeg bare lidt nysgerrig, hvad sker der, når adgang til viden beskyttes af autoriteter, som bestemmer, hvad der er legitimt? Fordi vi ser hele tiden, at viden om ADHD og autisme bliver filtreret igennem bestemte faglige instanser, mens personlige oplevelser, altså et indefra perspektiv på sociale medier, afvises som værende misvisende eller mangelfulde. Og skal vi nu diskutere, hvorvidt fagfolkene altid har ret, så kan vi jo bare kigge på sådan noget som kviksølv, iler eller thalidomid. Det har været blåstemplet på et tidspunkt i historien af fagfolk. Og jeg tror, vi er enige om, at det måske ikke gik super godt med de her ting. Og vi oplever lidt det samme med ADHD-medicin eksempelvis, hvor vi får at vide, at det er det samme, og Sundhedsstyrelsen skriver, at det er det samme, men de er underlagt EU's retningslinjer, som siger, at det virksomme stof essentielt skal være det samme. Jeg håber også, at du kan regne ud, at essentielt ikke er helt det samme som det samme, men det er essentielt det samme. Og så er der fagfolkene, som til tider simpelthen ignorerer doseringsvarianter eller variationer mellem mærker, de tilladte variabler i det virksomme stof og forskellige hjælpestoffer. Så jeg vil tillade mig at sige, at det er ikke alle, der er lige godt informeret, heller ikke fagfolk. Og i Danmark så er vi ikke rigtig kommet videre end ICD-10. ICD-11 blev endelig anbefalet af WHO i maj 2019, og så kunne man jo sige, at 6 år senere, så var det nok på tide, vi kom i gang i Danmark. Sundhedsdatastyrelsen lover dog, at den bliver rullet ud i det kommende år. Og så er der hele den kønsspecifikke debat her om især neurodivergens, fordi i årtier har vi kigget hovedsageligt på drenge, når vi undersøgte og studerede de her ting. Og det bevirker egentlig, at piger, kvinder, kønsminoriteter og voksne generelt overses eller faktisk får en fejldiagnose. TikTok og andre sociale medier, jamen de giver mennesker en platform til at dele deres erfaringer omkring ADHD og autisme. Erfaringer, som ofte ikke afspejles i traditionelle diagnosekriterier. Og det er også noget, de færreste i øvrigt ellers ville have adgang til, selv hvis de er så heldige at komme videre i systemet til faktiske udredninger eller samtaler. Og så endelig så er der videoerne her, hvor mange af de nævnte deler deres personlige liv og oplevelser, det vil sige et indefra perspektiv, snarere end kliniske definitioner, og det gør dem ikke nødvendigvis forkerte. Og det betyder heller ikke, at de spreder falske påstande. Så er der et kritikpunkt om, at der ofte udlades kildehenvisning på TikTok og så videre. Det udlader jeg også. I må altid gerne skrive, hvis der er et eller andet, hvor I tænker, hey, hvor fik han det her fra? Det er jo egentlig reelt nok, men den er også ret grinagtig, når de brokker sig over, at der ikke er nok detaljer med i de her videoer, når de har undersøgt 100 videoer med en gennemsnitslængde på 38 sekunder. Jeg ved ikke, hvor høj detaljegrad man vil forvente på et halvt minut. Samtidig ignoreres der også, at mange af de her skabere på TikTok, jamen det her det er en del af en serie, det er en del af et helhedsbillede, som plukkes ud og undersøges her. Heldigvis så påpeger forskere i undersøgelsen, at det at se de her TikTok-videoer har nogle gavnlige funktioner, og det har det nok ofte i lyset af et ikke nærværende sundhedsvæsen, som i virkeligheden mere kigger på penge og økonomi, end de kigger på mennesker. Men vigtigst af alt, de 2 forskere understreger, at de er forbeholdende over at kalde TikTok-videoerne for misinformation. Og så tænker jeg jo, at videnskab.dk måske ikke skulle have indledt med at fortælle, at TikTok-videoerne spreder falske påstande. Jeg synes ikke, det er særlig kønt, det her. Og jeg synes måske, at artiklen i virkeligheden burde rette fokus på det her ofte fejlende danske psykiatriske sundhedssystem, Danmarks problemer med at opfylde elementære krav til FN,
at få IDC rettidigt evalueret og oversat, eller helt taget styr på pris og udbud af behandlinger. Fordi det resulterer åbenbart i, at folk søger hjælp på TikTok eller YouTube eller andre sociale medier, får hjælp og råd, de faktisk ikke har adgang til.